vi skulle lige op på toppen af et hotel her midt i byen. Og det kan jeg godt forstå, fordi herovre bag mig, der ligger den blå moské. Og det er jo fantastisk at se den med udsigt med de 6 minareter, som du ser derovre. Og hvis jeg så går over til den anden side og kigger herover, der kan du se udsigten derovre. Det er simpelthen fantastisk. Jeg står lige i den store bazar, og det er et kæmpe område. Der ligger omkring 4.000 butikker her, og så er gaderne delt op i smykkegader og tæppegader, og jeg ved ikke hvad. Og der er simpelthen så mange ting at se her, så... Så er vi kommet på toppen, og nu skal vi bare ned igen. Og som du kan se her, så er det jo en fantastisk udsigt. De bjerge, der ligger over i bagenden her, det er dem, vi kalder Rosenhaven, eller Rose Garden, som de kalder det hernede. Og det er et fantastisk view. Så lad os prøve at se, om vi kan komme ned. Og ned kan man jo altid komme, men vi vil helst ned i et stykke. Men det tror jeg også, vi kan. Bare vi husker hjelmen. Det her, det er jo så det, vi campister ville betegne som rundsidegruppen, hvis det var en normal campingvogn, og det er det ikke. Se lige. Her, der har jeg mit bord, når vi sidder om aftenen og hygger os, og forhåbentlig får en lille glad drink. Og så tænker du, hvor skal vi sove? Det skal vi her. Nu er det her en prototyp, så derfor er den lidt hård at trække ud. Men denne her kan slås hele vejen ud her. Hønerne lægges henover, og vi har en rigtig lækker dobbeltseng, tror jeg. Nu har jeg jo ikke prøvet den endnu. Men det ser i hvert fald godt ud. Og det næste, jeg synes, du skal se, det er denne her lille gimmick. Jeg ved i hvert fald, at min datter på snart et år, hun vil elske at stå her og lige kunne nå op og kigge ud af vinduerne. Det er lavet med patienter, ligesom vi kender derhjemmefra. Et vintertelt, det er en praktisk ting at have med, når man er på vintercamping. Det giver sådan et vindfang, og man kan faktisk også godt have en, som vi har stående her, en varmeovn stående, så man kan varme op og sidde og hygge sig derinde. Og hvis solen er på om dagen, den er ikke på lige nu, men så kan det faktisk være rigtig godt. Nu skal vi ud og køre med tog, og det her er faktisk et damptog, der kører op til Brokken her i Harzen Nationalpark, og det er jo det, som vi kender som Bloksbjerg. Mens Per han kigger på campingpladsen, så er Niklas og jeg taget ind for at hygge os lidt i byen og måske få en lille god italiensk is. For der er rigtig mange ting, italienerne er gode til. En af dem, det er specielt is. Som du har set, så har vi lige bevæget os ud af en af de små haver, og dem laver italienerne altså mange af for at gøre byen smukkere. Og det er også det, man ser med alle blomsterne omkring. En af de ting, der er lidt specielt ved byen her, som ligger i Valle di Fassa-området, altså Trentino-området, det er nogle af de gamle huse, og dem skal vi lige ud og prøve at se, om vi kan finde.
Se, når du skal tjekke din gas om aftenen, så er et godt råd, det er at have en kraftig lommelygte med, som jeg har med her. Og så simpelthen sætte den på siden af gasflasken, og så lige, lad os prøve at gå op her måske og se. Så rører jeg lige gasflasken, så kan jeg se, at gassen er her. Det er altså en rigtig god måde at gøre det på. Og den anden flaske, jeg har, den skulle gerne være helt fuld. Det er svært at se, fordi lyset er lige bagfra. Den er helt heroppe, kan du se. Man skal lige ruske en gang. Den er fyldt. Så det er altså en rigtig god måde at lige tjekke. Og så lige følge med fra dag til dag, hvor meget gas har du nu tilbage. Velkommen til campingferie på Bornholm. Problemet med denne her, det er, jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre ved den. Når man som voksen skal huske Bornholm, så er der som regel to ting, der står meget klart i ens erindring. Det ene, det er Krøllebølleisen, og det andet, det er Rokkestenen. Vulkanen Etna, den er faktisk 40 km i diameter og 200 km i selve omkredsen. Det er helt ufatteligt, men det er altså også et stort landskab, man ser, når man sidder og kigger op på den. Der er mange måder at komme op på Etna på, men man kan kun komme 500 meter tæt på toppen, og det er simpelthen af sikkerhedsmæssige årsager. Men her, hvor vi er nu, det er faktisk det højeste, man kan komme i egen bil. Så skal man til at gå de sidste, hvad skal jeg skyde på, 1000 meter. €11. Ups. Nå, hvor kommer vi? Så sidder vi i torvbanen Wurmburg. Nu må jeg lige have et billede af hernede. Så meget frisk luft her. Det ser meget godt ud her, når de kommer. Der er der meget god fart på her, synes jeg. Det er den behagelige måde, den lyder at flyve helikopter. Camping, det er simpelthen en unik oplevelse for menneskerne, der kommer her, der sætter pris på, at tingene er i ordning. Der skal være de ting, som vi sætter pris på. Topmoderne køkkener, ikke? Fin opholdsstue, ikke? Der skal være et fantastisk underholdningsprogram, sådan at hele kategorien af den danske familie er underholdt, når de er her, og kører hjem med en god oplevelse. Men du kan jo se, ikke, at campingvognen udvikler sig stadigvæk også fantastisk, ikke? I den retning, hvor det er et lille hotelværelse, du har med. Og der er vi nødt til at følge med i form af de ting, som vi nu har her, sådan at folk de føler, at det, vi ikke har med hjemmefra, det kan vi få her, ikke? Og det vil vi gerne betale for. Vi er nået til rejsens mål, vi er nået til Finisterre. Vi er nået til her, hvor Sankt Jakobs vej slutter. Vi kan ikke komme videre. Det her er det yderste punkt, og det har været en fantastisk tur at køre. Specielt som vi talte om før, oplevelsen i kirken i Santiago, i katedralen. Det var simpelthen en kæmpe oplevelse, som man aldrig nogensinde vil glemme.
Så går det lidt nedad igen. Det flader måske lidt ud. Og der skal man lige huske, når du går nedad, skal du ikke køre og bremse hele tiden, fordi når campingvognen bliver skubbet op mod bilen, så aktiverer den jo påløbsbremsen. Så en gang imellem, så skal man ligesom bremse lidt ned. Nu bremser jeg lige lidt ned, og så giver jeg lige gas. Og det, jeg giver gas, så sker der det, at jeg trækker bil og campingvogn fra hinanden, så jeg udløser bremsen, så den ikke er aktiveret længere.